leger Lokal TV tilbage på Jonstrupgården til et nyt interview med Lisbeth Sejerskilde, og du kan nu kalde dig OL-rytter. Og det er jo fordi, du er udtaget til at repræsentere Danmark til de olympiske lege i London i dressurridning. Og tillykke med det. Tak. Vil du ikke lige præsentere dig selv? Og du skal jo også lige sige på om nørden, og hvem han er, for ham kommer vi helt sikkert til at nævne flere gange i samtalen. Ja, jeg hedder Lisbeth. Jeg rider dressur på eliteplan, så bruger rigtig mange timer på det hver dag. De heste, jeg rider, dem har mine forældre avlet, og en af dem hedder Jonstrupgårdens Ranør, og det er ham, jeg skal have med til OL i London. Og så går jeg også lidt i skole, men det er ikke så fremtrædende lige nu. Det bliver efter OL. Ja. Okay, yep. Hvornår og hvordan fik du helt præcist at vide, at du og nørden var udtaget til OL i London? Ja, men for en uge siden, om lørdagen, det må have været den 7., der vidste jeg, at jeg skulle have besked, fordi jeg havde bedt om at få et fast tidspunkt på, hvornår de ringede, og det var så kl. 3 lørdag. Så ugen op til, der kunne jeg ikke rigtig gøre så meget mere, for jeg havde reddet min sidste konkurrence i Rotterdam, så jeg kunne ligesom ikke påvirke resultatet. Så egentlig så gik jeg bare fokuseret på min egen træning og prøvede at lade være med at fokusere på, hvad de andre ryttere red. Og det er fordi, nogle af dem var afsted i Aachen i Tyskland. Så det var jo ret afgørende, hvordan de red dernede i forhold til min chance. Men jeg bad bare folk i stallen om ikke lige at tale om Aachen, og så gik jeg ud og trænede selv og var ellers rimelig meget bare sammen med min kæreste og ikke så mange andre den uge. Så lørdag der havde jeg været i sommerhus for fredag aften med et vennepar, og så lørdag tog vi ind i min lejlighed, Kim og jeg og min kæreste, og så sad vi og ventede og spillede faktisk 500 og hørte Vivaldi. Og så ringede telefonen lige pludselig, og så fik jeg heldigvis den gode nyhed. Og hvad var det første, du gjorde, efter du fik besked? Dansede rundt som cirka og hoppede op og ned, og så begyndte telefonen at ringe selvfølgelig. Og så tog vi ned og spiste frokost. Klokken 4 var klokken, eller sådan noget, fordi jeg havde bare haft så ondt i maven, så jeg havde slet ikke haft lyst til noget. Og så tog jeg ud på gården til mine forældre, hvor min familie var, og nogle af mine sponsorer og nogle gode venner var kommet forbi. Og så sad vi egentlig bare havde tændt bål og drak lidt champagne. Så. Og gården, det her, hvor vi er nu? Det er her, ja. Yep. Ja. Hvordan har du forberedt dig sådan mentalt og praktisk på det her øjeblik? Nu har du fortalt lidt om det, men... Ja, altså min taktik har hele tiden været at gå ud fra, at jeg skulle til OL. Og ligesom sigte efter det og gå all in, træne lidt, som om jeg skulle afsted. Fordi jeg tror ikke på, at man når målet, hvis man tænker, nå, hvad skal jeg så gøre, hvis jeg ikke kommer med? Så jeg har ikke haft nogen plan B. Jeg vidste godt, at jeg ville ramme gulvet med et smæld, hvis jeg ikke kom med. Så selvfølgelig var det utrolig ubehageligt op mod, fordi at man godt ved, at det er en skæbnesdag her, når telefonen ringer. Men jeg har ikke forberedt mig på noget som helst andet, end jeg skulle med. Så. Ja. Og hvorfor er du blevet udtaget? Altså, vil du fortælle baggrunden, altså for hvorfor du er blandt de fire rytter, der skal repræsentere Danmark? Ja, altså jeg har reddet, i foråret har jeg reddet henholdsvis i Hagen i Tyskland, hvor jeg havde et rigtig godt stævn, og i München, også i Tyskland jo. Og så reddede jeg DM, og senest her Rotterdam. Og det er på baggrund af de fire stævner, at beslutningen er taget. Hvor at Rotterdam, tror jeg, vægter rigtig hårdt, fordi det er det højst prioriterede stævne, altså det er det sværeste af dem, og der gik det rigtig godt. Der kom jeg i A-finalen som eneste dansker, så det var helt klart et vigtigt stævne. Ja, så det er på baggrund selvfølgelig af resultaterne, og så håber jeg også, at det er fordi, de tror på, at jeg kan holde hovedet koldt i en situation, som altså OL bliver jo ikke som noget andet stævne. Det er klart, at der er meget mere pressedækning og hype omkring det. Så har du været i direkte konkurrence med de andre danskere, der hele er på tiden løbende gennem foråret, ja. Også i de samme konkurrencer har I stillet i de samme konkurrencer, ja, okay. Mange af dem. Og det har været selvfølgelig for at måle os mod hinanden. Og det, hvad skal man sige, der har tegnet sig det billede i løbet af foråret, at der var to rytterne, der egentlig trak ret godt fra, og så har vi været fire tilbage, der har kæmpet om de to sidste pladser. Så det har været enormt tæt. Det har det. Ved du, hvor mange ryttere du skal konkurrere imod i alt? Jeg ved faktisk ikke, hvor mange der er i alt, men jeg ved, at for eksempel til EM sidste år, der var vi 66 ryttere bare alene til EM. Så der må være pænt mange, når det er et OL, der ligesom omfatter hele verden.
Altså, jeg har lavet lidt research. Jeg læste 200. Jamen, det skal. Men, og så er jeg lidt i tvivl, at konkurrerer mænd og kvinder i de samme konkurrencer? Ja, mænd og kvinder mod hinanden. Okay, faktisk fik jeg et spørgsmål i radioen den anden dag, om det var unfair. Og så kunne jeg jo lige svare med, at vi faktisk fire piger fra Danmark, jo. Så det synes jeg er stærkt. Det er godt gået, ja. Ja. Hvor meget... Hvornår tager du og nørden afsted mod London? Ja, altså i morgen tidlig tager jeg jo det første stræk ned til Tyskland, til landstræneren, hvor jeg ligger i træning nogle dage. Mest af alt også for at dele turen lidt op, fordi det er klart, det er mange timer at stå i transport. Så vi tager ned til Tyskland og træner der i 4 dage, og det bliver ikke fuld gas, det bliver stille og rolig træning. Så kører jeg videre til Holland på lørdag, og sover der en nat ved en af de andre danske deltagere, som er dansker, men bor i Holland. Og så tager vi de sidste stræk over til Windsor, hvor vi skal ligge i træningslejr en uge. Så der bliver ret mange stop undervejs. Og i morgen tirsdag skal jeg lige sige, det er den 17. juli, må det være. 17. juli, ja. 10 dage før OL tager du afsted. Ja. Ja. Og, og hvorfor gør du det? Det er på grund af nørden, ikke? Jo, men det er, altså, det er der flere grunde til. Det er selvfølgelig på grund af nørdens transport, vil jeg gerne have delt op, ikke? Men det er også klart en fordel, at vi ligger i træningslejr sammen op til, for lige at blive rystet sammen holdet, og du finde hold-spirit og OL-spirit frem, i stedet for, at man bare går for sig selv og bang møder det. Så jeg er rigtig glad for, at vi skal ligge i lejr først. Og det gør man altid, altså det gjorde vi også sidste år inden EM. Og følges du med nogle af de andre på vej derover? Det der mellemstop i Holland, det er som sagt en af de andre danskere, og jeg tror faktisk, alle laver et mellemstop der, så vi kommer til at køre sammen fra Holland til England. Det er jo meget rart. Og man er selv ansvarlig for at få sin hest til London, som hvad især? Vi er selv ansvarlig for at bringe den til Windsor, men det sidste stykke ind i London, der er så meget med sikkerhed, så der skal vi faktisk have et transportfirma, som ligesom er blevet undersøgt, inden de får lov at køre ind. Det er dem, der tager sig af den. Det hedder Johannesmann, som er sådan et tysk transportfirma, som altid tager sig af sådan vigtige transporter. Og får du lov at være sammen med nørden hele tiden? Ja. Altså, eller du skal ikke overlade ham til nogen andre? Nej, så det er fint. Ja. Hvilken dag er det, du skal i konkurrence første gang? Første gang der rider jeg enten den anden eller tredje. Og det er fordi klassen er så stor, så den er blevet delt simpelthen over 2 dage. Så det bliver spændende, og der skal jeg ride et program, der hedder Grand Prix, som er et fint program til nørden. Så jamen, jeg glæder mig bare så meget til at komme ind, altså. Det bliver fedt. Og hvis vi lige skal blive lidt tekniske, så alle kan være med. Er det et fast program? Altså er det et, du har prøvet at ride før, eller er det et, der er specielt til OL, eller hvordan er det? Det er en fuldstændig fast rute, og det er den, vi... kommer der en hund. Det er den, vi altid rider på første dag. Så det er jeg meget kendt med, og man træner meget bevidst mod lige præcis de øvelser. Okay, så det er ikke, du har ikke skulle lave et nyt program sådan Nej. Lynhurtigt? Nej. Nej, okay. Hvor mange dage skal du i konkurrence som minimum? Altså, det kommer an på, hvordan det går. Fordi når man rider sådan nogle konkurrencer, så rider alle første dagen, og så bliver man lige så stille kottet ned til en mindre og mindre mængde, og finalen er der faktisk kun 15 tilbage. Så i bedste fald rider man 3 gange, hvis man også rider finalen, og i værste fald 1 gang. Så det må vi snakke om, når vi kommer hjem. Ja. Skal du kun ride individuel konkurrence, eller også på hold? Jeg skal kun ride individuel konkurrence. Det, der adskiller OL fra et EM for eksempel, det er, at OL, der har du kun 3 ekvipager på holdet, hvor til et EM for eksempel har du 4. Og det er de 3 andre, der er valgt til holdet, og jeg skal udelukkende ride min individuelle chance. Men det gør mig jo så også ret fri på den måde, at jeg kan godt tillade mig bare at gå ind og prøve at give alt, hvad jeg har, og så kan det godt være, at jeg laver nogle fejl, sådan er det tit, hvis man vil op og ramme maksgrænsen. Fordi jeg har kun mig selv ligesom at blive sur på bagefter. Så jeg glæder mig bare til, at jeg vil simpelthen prøve at gøre alt, hvad jeg kan for bare at få en super tur. Jeg kommer i hvert fald ikke til at ride forsigtigt. Det lyder godt. Hvor mange heste skal du have med? Kun nørden med. Ja. Så man kunne selvfølgelig godt have taget nogle flere med for at holde dem i gang, men jeg har heldigvis nogle piger herhjemme, der gerne vil holde mine andre lidt i gang. Og er det, hvordan er det holdet? Har I et lige antal ryttere og heste med, eller er der flere heste med end ryttere?
Normalt har man lige antal heste og rytter, men Anne van Ols, som er en af dem, der skrev holdkonkurrence, har to heste, som er potentielle OL-heste, men kan selvfølgelig kun ride en af dem. Så den, hun har fået med, den hedder Tycoon, men så har hun også sin anden hest, Clearwater, med, hvis der skulle ske noget med Tycoon. Så hun har ligesom en dobbelt chance, kan man sige. Men når vi kører ind i OL-byen, så er det udelukkende fire rytter og fire heste. Kunne man forestille sig, eller har det nogensinde sket, at du har reddet på en andens hest, eller nogen har lånt din hest? Altså, er det tilladt, og kunne man forestille sig at gøre det? Det kunne man ikke forestille sig til et OL. Altså, der findes konkurrencer, hvor man gør det for sjov. For eksempel Hamburg Derby, der bytter de tre bedste heste til sidst. Og det er super sjovt selvfølgelig, men man kan ikke ride lige så godt på en andens hest, fordi der er så mange små indstuderede detaljer, og man ved, at sådan her rider jeg øvelsen normalt, hvad skal man sige, i teorien, men på den her hest skal man lige bruge lidt mere højre ben, eller hvad ved jeg. Så man vil ikke bytte hest, altså det vil sjældent gå godt, sådan lige så godt i hvert fald. Så undlader man hellere at stille op? Ja. Er det sådan, ja. Det er? Okay. Så heste, det er ikke noget, man bytter rundt? Nej. Sådan. Nej, okay. Det har jeg i hvert fald ikke hørt om. Nej. Hvordan vurderer du dine og de danske rytters, altså de andre danske rytters chancer i forhold til jeres konkurrenter? Altså, så er der gæster. Nej, der er ingen tvivl om, at holdkonkurrencen, der har vi faktisk en rigtig god chance for at tage en bronzemedalje, vil jeg vurdere. Der er selvfølgelig også andre lande, der er aktuelle til den, men Danmark har vist særdeles højt niveau det her forår. Altså, vi har jo været 9 potentielle OL-deltagere, som så er blevet kuttet ned til 4. Og det har været 9, der har ligget på et højt niveau. Så jeg vil vurdere, at i holdkonkurrencen kan vi godt tage en medalje. Og alle 4 rytter er rytter, der har været oppe og ligge med ved verdenstoppen. Så altså, det bliver da brændt spændende. Nu talte du om det her betydning af at tro på tingene. Hvad tænker du om din egen chance, eller er du overtroisk? Vil du sige noget? Nej, altså jeg har ikke noget problem med at melde et mål ud til OL, men min egen målsætning og det, jeg kører efter ind i hovedet, det er meget, at jeg vil gerne prøve at optimere træning i den her træningslejr. Jeg vil gerne have rettet nogle af de sidste ting, sådan så jeg kan score endnu højere i både de ting, jeg ikke er så god i, og dem, jeg er stærk i. Og det, der ligesom bliver målet for mig, det er at gå ind og levere en præstation, hvor jeg rider op til mit absolut bedste og får rettet de ting, jeg nu har lært i træningslejren. Og det er ikke, fordi jeg ikke vil sige, at jeg skal i top et eller andet, men for det første er det lidt svært for mig at vurdere, hvor jeg ligger henne, fordi når det er så tæt, så der er ikke så langt at ryge 10 pladser ned. Der skal måske ingenting til. Altså sådan, det er lidt uhåndgribeligt, men mit mål ligger mere på at gå over og så lave den bedste præstation, jeg har lavet til dato. Og det kan jeg huske, sidst vi talte sammen, der sagde du også, at din største konkurrent, det er virkelig dig selv. Ja. På en eller anden vis, ikke? Jo, jeg er i hvert fald min største kritiker, tror jeg. Altså, jeg er da den, der har de højeste forventninger til mig selv. Det er der ikke nogen tvivl om. Men det tror jeg også er kendetegnet ved mange eliteudøvere. Det bliver man også nødt til. Det kan ikke nytte noget, du siger dygtig på noget, der er halvgodt. Altså, man bliver nødt til at stræbe mod noget højt, ikke? Men det er svært, det der, når man får spørgsmål, hvad er dit mål? Fordi jeg har ikke noget mål, og jeg kan ikke se nogen grund til det. Hvis det ikke motiverer mig, så kan jeg ikke se, hvorfor jeg skal sidde og regne et eller andet mål ud. Udover at det er smart at have til journalister, kan man sige. Ja. Så spørger jeg lige alligevel, hvem er din nærmeste eller værste rival? Tænker du, sådan tænker du ikke, kan jeg lige høre, du siger. Men kan du svare på det? Har du en nærmeste, altså en, du måler dig mod? Ikke nogen bestemt, men jeg ved godt, hvem jeg sådan... Der er mange, altså der er mange i, nu er det primært den europæiske top, jeg har reddet mod. Og der er rigtig mange, som jeg godt ved, hvem jeg ligger cirka på niveau med, og hvem der plejer at slå mig, og hvem der ikke plejer at slå mig osv. Så jeg kan jo godt se, hvor jeg ligger henne i massen. Men jeg har ikke nogen rival, og generelt så vil jeg gerne have et godt forhold til rytterne, som jeg tager til stævner med, fordi det bliver jo lidt ens kolleger på den måde, at vi tilbringer godt nok meget tid sammen, og mange weekender sammen. Så jeg har altid haft det sådan, at jeg vil gerne have et godt forhold, og så må man tale inde i arenaen. Hvis man gerne vil give nogen igen, så må man jo bare ride bedre derinde. Så. Hvordan bliver I indkvarteret? Altså, ved du, hvordan I skal bo i London, i OL-byen? Ja. Ja.
Altså, der er bygget nogle ala kollegelejligheder. Altså, det er sådan rimelig basic. Og så skal vi bo på dobbeltværelser. Og danskerne får nogle gange for sig, altså alle eliteudøvere, eller hvad hedder det, idrætsudøverne. Så det bliver sådan ret basic og meget hyggeligt og ret tæt, tror jeg, fordi at vi skal bo. Altså, vi plejer jo ikke at sove på værelser sammen, ligesom håndboldhold og sådan noget. De er jo vant til at være indkvarteret sammen. Det gør vi jo ikke normalt, rytterne. Så det bliver hyggeligt. Jeg tror, der bliver et specielt sammenhold på holdet. Ja. Lidt lejerskole over det, måske. Lidt lejerskole, ja. Det tror jeg. Ja. Og fælles, så er der jo fælles spisesal, og jeg ved, at der er en hel sal, der bliver indrettet med lægeklinik, med fysioterapeut og læge og alt det der. Så der er og møderum. Og, altså, det bliver sådan en helt lille by, ja. Hvordan bliver Nørdens boligforhold? Har du... ja, Nørdens boligforhold. Ja, ja. Jeg vil tro, at Nørden skal bo i telt. Det plejer han. Ej, det foregår inde i det, der hedder Greenwich Park. Og der skal baner og alt være, så jeg vil tro, at det er et teltstal. Og det plejer at fungere rigtig fint. Det er jo ikke noget problem om vind eller om sommeren. Og hvor tæt, hvor langt får du hen til ham? Det kommer til at tage mig cirka en halv time at komme derover. Men jeg har en groom med, som hedder Lene, og Lene skal bo lige op og ned ad Nørden. Så det bliver hende, der kommer til at natte ham og de der ting. Men jeg tror, jeg kommer til at bruge det meste af dagen ude ved ham, fordi jeg ved ikke, hvad jeg skulle lave inde i OL-byen, så hedder Kugelure. Det ville være min næste spørgsmål her. Hvem tager med dig og får de lov at bo sammen med dig? Det har du sådan set. Lene bor så ved Nørden i nogle boliger, der er lavet der. Og jeg kommer til at bo sammen med resten af holdet. Udover det, så har jeg rådighed over to hesteejere, hedder det. Altså, det er bare to personer, jeg kan akkreditere. Og det er mine forældre, der får de to. Det er jo også hesteejerne, så det er meget nemt. Og de er indlysseret i et hus, som Dansk Rideforbund har lejet i London. Det har jo været rigtig svært at få noget, men de har været ude i rigtig god tid. Og de får adgang til at se træning og konkurrencer, så der kan jeg også lige hilse på dem, i hvert fald til træning. Men vi bliver relativt sådan adskilt fra hinanden, fordi der er så meget sikkerhed omkring OL. Så har jeg heldigvis fået to billetter til de konkurrencer, jeg skal deltage i. Så min lillebror og min kæreste laver mandetur til London og kommer over og hæpper, så det bliver super fedt. Og skal de bo i telt, eller har de fået det? Jeg ved faktisk ikke, hvor de skal bo. Jeg håber, at de finder et hotel. Jeg har hørt, der er ret mange hotelværelser i overskud, fordi de har sat priserne for højt. Ja, så nu er de brændt inde med dem, så det satte jeg på. Regner du med at få tid og mulighed til andet end at ride dressur? Og hvad vil du ellers, altså hvis du gør, hvad vil du så bruge tiden på? Altså det vil jeg sætte tid af til, fordi jeg tror, jeg vil blive rigtig ked af det, hvis jeg kommer hjem fra OL og bare har taget det fuldstændig som et ordinært stævn. For det første, så er der åbningsceremonien. Vi er jo så heldige, at vi skal først i konkurrence den 2. 3. og åbningsceremonien er den 27. Så jeg kan godt deltage uden problemer. Det var et problem, hvis jeg skulle ride dagen efter, for man skal stå op i 5-6 timer, har jeg hørt. Så derfor ville man måske ikke lige prioritere det, hvis det var, at man skulle konkurrence dagen efter. Men det er noget af det, jeg glæder mig suverænt mest til. Så tror jeg, at mit fokus egentlig vil være på ridningen meget der fra den 27. og frem til den 2. 3. Simpelthen for at komme rent mentalt, blive klar. Men efter der går 4 dage, før specialen ligger, og der vil jeg helt sikkert prøve at få billetter til nogle andre sportsgrene. Altså, jeg kunne rigtig godt tænke mig at se en håndboldkamp, for eksempel. Altså, det kunne være rigtig skægt. Så det fungerer sådan, så kommer man afsted med nogle af de andre idrætsudøvere fra Danmark og kommer ud og hæpper. Ja, du fortalte mig lidt om, at der er en eller anden speciel pulje? Eller, ja, altså, de har Team Danmark har rådighed over nogle billetter, som vi så kan prøve at byde ind på hver dag, at man godt kunne tænke sig at se det og det, og så kan vi se, om vi er heldige at få dem. Okay. Dyrker du egentlig andet sport end ridning? Ja, jeg løber 3 gange om ugen. Og så cyklede jeg i onsdags. Okay. Men det har jeg ikke prøvet før. Men der skulle jeg cykle ind i Tour de France studiet. Okay. Op ad et bjerg. Så det var lidt optimistisk, men det gik da. Så det kunne være atletikstadion også, vi besøger dig? Der er vist lavet atletik, vil jeg gerne sige. Jeg synes, det er vildt fascinerende. Det er noget af det, jeg elsker at se mest sådan på fjernsyn normalt. Så det kunne også godt få et besøg. Så, men ellers så i OL-byen er der lavet løbestier også og sådan noget, så jeg skal da helt klart ud og lufte benene lidt. Ja.
Har du talt med nogle af de andre atleter, der også skal til OL? Har I forberedt jer på nogen måde sammen? Eller? For 2 uger siden var der sådan et seminar, hvor vi var sammen i 2 dage, og egentlig mest fik en masse praktiske detaljer, og spiste middag sammen om aftenen og sådan noget. Det var virkelig fedt, fordi man kan mærke, der sad vi 110 mega sportsidioter, eller mega dedikerede mennesker i et rum, og det gør bare, at der er en bestemt stemning, og alle var så forventningsfulde. Der var vi ikke udtaget endnu, jo, så det var det ene øjeblik, der tænkte man, ja, og det næste tænkte man, ej, jeg vil med, jeg vil, ja. Det er frygteligt, hvis jeg kommer med. Så det var skægt. Hvis du nu ikke var udtaget, kunne du så forestille dig, at du var taget over alligevel? Ja, og se. Ja. Ja, det kan jeg godt forestille mig. Ja, ja. Der må have været nogen til den samling, OL's potentielle OL-deltagersamling, som havde været afsted før. Fik du nogen fif om, hvad du skulle glæde dig til, eller sådan nogen som helst form for råd og vejledning af dem, der var veteraner? Altså, de var der jo, der var hele OL-holdet, så der er jo nogen, der har været med rigtig mange gange, og også mange, som man selv ser enormt meget op til og har fulgt. Men jeg tror, sådan, det vi har fået at vide, det er, at der er utrolig mange tilbud. Altså, der kommer et tilbud hele tiden om, at man kan komme til koncert med den, eller altså sådan, kongeskibet ligger til, at vi skal ned og sige hej til kongefamilien. Og der er sådan mange, der er hele tiden mange ting, man kan vælge. Og det ene råd, det går på, at man skal huske at fokusere og få sagt nej til nogle af tingene i hvert fald, sådan, så man har fokus. Men samtidig er der også mange, der siger det der med, husk også lige at nyde det, og husk lige at stoppe op og få nogle, altså nyde oplevelsen, i stedet for at du bare lukker dig inde og tænker det som et hvert andet stævne. Så ja, altså, jeg vil prøve at hele tiden fokusere op til konkurrencer, og så ind imellem de pauser, jeg har, dem vil jeg da udnytte til at nyde oplevelsen i fuld drag. Findes der en formel delegationsledelse? Altså, hvem kan I eventuelt søge råd og vejledning hos imens? Jamen, der er simpelthen en hel delegation af sted. Der er en leder for hele OL-holdet, men så er der alt lige fra, hvad hedder det, idrætspsykologer er derovre, og ja, alt lige fra fysiske trænere til massører og alt. Altså, der er en hel stab, som vi kan søge vejledning ved. Ikke? Men vi har jo selv som rytter en holdleder, der altid er med os til de vigtige ting. Kimi Nielsen, og hun, det fungerer rigtig godt. Så det er hende, jeg vil gå til. Hvilke ritualer eller faste rutiner har du sådan inden konkurrence? Og vil du afsløre det? Det er jo altid ret personligt, men altså, jeg vil sige, at når jeg skal i konkurrence, så står jeg som regel rigtig tidligt op, og tit alene faktisk, og tager ud og morgenrider lidt. Der laver man ikke så meget. Så jeg kan godt lide at være den første i stallen. Så det er ikke unormalt, at jeg er i stallen kl. 20:06 om morgenen, når jeg skal i konkurrence. Så tager jeg ud og tuller lidt, kalder det altså bare sådan stille og roligt, rider lidt inde på stadion. Og så begynder folk jo at komme og ride, og der er altid sådan en god stemning der om morgenen mellem rytterne også. Så tager jeg tilbage på hotellet og spiser morgenmad, og så ligger jeg mig faktisk altid sover der om formiddagen. Især hvis jeg skal ride lidt sent på eftermiddagen, så prøver jeg altid at få sovet et godt stykke tid, fordi ellers så bliver dagen for lang. Men det ideelle, det er sådan at sove et par timer der om formiddagen igen. Og så står jeg op og tager en lang bade, sådan, så muskler og alt bliver klar. Og så ud på rideskolen, cirka et par... Rideskolen? Ud på ridestedet. Ja. Cirka et par timer før. Og så fletter jeg nørden, og det gør jeg altid med musik i ørerne, og han står bare løs, og det er sådan lidt bonding-agtig tid. Det gør altid, du selv? Ja, det er altid rigtig hyggeligt. Okay. Ja, men det gør jeg selv, det er sådan en af de ting. Og så en times tid før, at jeg skal sidde på ham, så hopper jeg jo i det hvide tøj og bandagerer ham, og så det, der egentlig tager længst tid, det er, når jeg skal sætte hatten på, for det der, jeg sådan lige står alene og funderer lidt over, hvad det er for noget, det her. Men ellers så er det meget musik, jeg bruger faktisk, og høj musik og lidt, altså det er ikke så pussenusset musik i hvert fald, det er sådan, der er rimelig meget skrald på det, når man skal på, ikke? Og så er det fedt, der har jeg jo mit team med. Normalt har jeg jo både min mor og Lene og min kæreste, men den her gang bliver det så Lene. Men det fede er, når de tre er med, så ved de, altså de kører bare fuldstændig. Vi snakker slet ikke sammen. Alle ved, hvad
hvilken person har ansvaret for, og så kører det bare. Og det er jo fedt. Så når der nu kun er dig alene, hvordan har I så forberedt jer på det? Altså, der kommer til at mangle nogle hænder, måske? Ja, men det, altså, vi har stadig ret god tid, fordi vi har jo kun én hest med, altså, så det skal nok gå. Men altid dagen inden, at vi skal i konkurrence, så sætter vi os lige og snakker godt, hvad er planen for i morgen, og hvad forventer du, jeg gør? Og, altså, lige for, ligesom man vil gøre med et hvert andet team, man arbejder sammen, ikke? Mm. Så det skal nok spille. Men selvom det lyder som om, I skal være meget adskilte, så får du lejlighed til at tale med dine forældre, ikke? Jo, det gør jeg. Ja. Okay. Og jeg håber også, man kan søge om at få besøg i OL-byen en enkelt dag. Så der vil jeg da også prøve at se, om jeg kan få en gæst en dag. Det kunne være fedt. Det lyder lidt som om, I nærmest blev interneret. Altså, hvordan... Der er meget sikkerhed. Altså, du skal igennem sikkerhedskontrol hver gang, lidt eller en lufthavn, når du skal ind og ud af OL-byen, og du skal du får udleveret specielle telefoner og sådan noget. Når du er til OL, så får du den telefon, du må bruge i stedet for din egen. Og, altså, der er sådan mange sikkerhedsmæssige ting, og det er jo fair nok. Man kan sige, det er jo også oplagt til at måle OL, så fair nok. Så du regner med at skulle være i OL-byen faktisk under hele OL? Det regner jeg med, at det bliver... Altså, jeg tror ikke, der bliver så meget tid til sightseeing. Vi kommer selvfølgelig til at skal ud i samlet flok, også danske atleter, hvis der er noget officielt, vi skal deltage i. Men ellers så bliver fokus altså bare på at være i OL-byen, præstere og træne hver dag. Der, hvor nørden bor, eller kommer til at bo, er det også inde i OL-byen? Ja, det kan man godt sige. Altså, det er faktisk i centrum af London, og den park ligger, så det hele ligger inden for rimelig rækkevidde. Men det er klart, der er meget... der kommer nok til at være meget... Ja, både trafik og mennesker og alt sådan noget, så det kommer nok til at tage lang tid at komme fra A til B. Hvordan er I blevet briefet? Ja, der er udtaget. Hvilke praktiske og logistiske og så videre informationer har I fået? Altså, der har været rigtig meget briefing undervejs. Allerede i oktober sidste år, der havde vi det første møde med dem, der var potentielle. Hvor Jesper Frigast fra Team Danmark kom ud og holdt noget foredrag, men ellers så har vi haft møder løbende, og ellers så er det primært på mail, fordi de danske rytter er jo ret spredt. Prinsesse Natalie bor i Tyskland, og Anne bor i Holland, og ja, så er vi to i Danmark. Fra den samme rideklub oven i Købe? Ja, også det, ja. Ja. Og så er der en sønderjyde også. Yep. Og I har fået udleveret nogle ting? Jamen, så har vi fået tøj her fra OL. Og det har jeg været inde og hente i forgårs inde i Rideforbundet. Ja. Så jeg skal lige have det med ned til Tyskland, og så bliver det forhåbentlig smidt på en stor lastbil, for det fylder altså ret meget. Og må vi have lov at kigge i tasken sammen med dig? Det må vi. Der er lige kommet lidt dyr på. Jeg har faktisk ikke haft tid til at se på det, må jeg indrømme. Så nu kan vi da se på det sammen i hvert fald. Men det der er, det er, at vi har prøvet tøj allerede i maj måned. Og jeg går ud fra, at meget af det er noget af det. Men der skulle simpelthen være til, at vi kan have tøj på i 2 uger i træk. Men ellers er der også vaskeri i OL-byen. Så hvis der er noget, man er ekstra glad for, så kan man jo bare genbruge det igen og igen. Men ellers er der lige fra jeans til træningstøj til medaljesæt til gallakjole, regnfrakker, alt. Så og har vi bliver nogenlunde ens. Ja, har du prøvet noget tøjet inden? Vi prøvede rigtig meget, altså for eksempel prøvede et par jeans, og så går ud fra, at de bare går ud for den størrelse. Og så vi har prøvet kjoler og alt sådan noget inden også. Så mon ikke det passer? Jeg ved det ikke.